at du ikke kommer afsted nu. Hvor ville den nåede prinsesse have skulle gå hen? Jeg er helst i nærheden af prinsessen. Du er formelig galant. Det med pisken eller galgen overhovedet. Hvor hører du hjemme? Langt borte herfra. Op i Danmark. Danmark? Det er nok omgangssyge i det land at være forlift. Har det noget i dame så travlt? Skulle det noget i dame have lyst til at tage mit mesterstykke i øjesyn? Hvad er det for en? Det er mit allerstørste kunstværk. Det er en kaffekedel, men den koger slet ikke kaffe. Hvad gør den det? Den fortæller alt, hvad der bliver sagt i landet om store og små. Små og store. Det er en dejlig kedel. Vil I købe den? Samme pris som sidst. To. Nej, den er dyre. Jeg vil sove denne nat i prinsessens kammer. Det er en frækhed uden lige. Hvis du ikke var berøvet din forstand, gav jeg dig straks i vagtens hænder. Hvis du taler til nogen om, hvad der er sket i dag, så er du dødsens. Ja, der hører I selv, hvad hun sagde her. Hvad sagde hun da? At I skulle hænges. Nej, det sagde hun ikke. Hun sagde, at jeg skulle så lås for munden, og det samme siger jeg til dig. Der ser du. Kom så, Sønneke. Efter midnat. Gennem loven. Her er nøglen. Tag kedlen med. Hun der behøves ikke. Åh, jeg kommer aldrig nogen steder. Hende holder vi udenfor. Snig dig frem som en kat. Bliver du grebet af vagten, bliver du hængt. Uden pardon? Uden pardon? Uden pardon?